Danmark er et foregangsland inden for grøn energi. Det er politisk besluttet, at Danmark skal være uafhængig af fossile brændsler i 2050. DONG Energy arbejder derfor målrettet på at reducere brugen af kul på de danske kraftværker og i stedet indfase bæredygtig biomasse som brændsel. DONG Energy har som målsætning, at mindst 60% af produktionskapaciteten på de danske kraftværker allerede i 2020 kan fyre med biomasse. Studstrupværket ved Aarhus blev i løbet af 2 år ombygget fra at være et kulkraftværk til at fyre med bæredygtig biomasse. Dermed reduceres værkets CO2-udslip med omkring 90%. Og når ombygningen er afsluttet, vil resultatet være et moderne kraftværk, der er i stand til at fyre 100% med træpiller. Hej. Velkommen til Studstrupværket. Ombygningen sættes i gang den 16. juni 2014, hvor Danmarks skatteminister, borgmesteren i Aarhus og DONG Energys koncerndirektør besøger værket. Den ombygning, der går i gang, går ud på, at vi skal have kullene væk og bæredygtig biomasse ind, sådan at fjernvarmeforbrugerne i Aarhus og omegn, de kan få grøn fjernvarme, og vi kan levere grøn el, samtidig med, at vi sikrer, at der er fleksibilitet og stabilitet i elsystemet. Et nyt transportsystem fører træpillerne fra skibene op til den store silo. Herfra bliver træpillerne ført med lukkede transportbånd ind til kraftværkets valsemøller, hvor de knuses til støv og bliver blæst ind i kedlen. Dermed omdannes træpillerne til energi, der giver el og varme. Den 2-årige ombygning er særdeles omfattende og i sig selv en ingeniørmæssig bedrift, der kræver nøje planlægning. Bag mig her, der er vi ved at få pilleramme til den store lagersilo, som kan indeholde 65.000 tons træpiller. Den er 70 meter i diameter og bliver omkring 45 meter høj. Vi er kommet i gang med den fase, hvor vi skal have lagt tag på lagersiloen. Taget består af 24 lavkagestykker, de vejer 23 tons hver, som så bliver løftet op og skal bære maskinhuset. Vi kan faktisk se hullet op til transportbåndet, der skal komme op med træpillerne. Den bæredygtige biomasse, der fremover skal være ny brændsel på Studstrupværket, består af træpiller. De importeres hovedsageligt fra Baltikum og det sydøstlige USA, hvor der i mange år har været en stor skovindustri. Når man har fældet træerne, så skal de køres ud, og når man kører dem ud, så sorterer man dem op i forskellige kvaliteter. Hvis vi kigger på de 2 nederste stakke, så er det træ til savværket, hvor man laver brædder, man laver lægter til konstruktion og til huse. Hvis vi så kigger på den næste stak, det er birketræ, som man vil bruge til at lave krydsfine af. Men desværre så i det her tilfælde er det blevet misfarvet, fordi det måske har stået for vådt, og derfor bliver det nu lavet til træpiller. Og så har vi den sidste, det er affaldstræet. Affaldstræet, det er råddent træ og misfarvet. For cirka 10 år siden blev de her træer fældet. Efter de blev fældet, og de blev kørt ud og lagt i stakke, så plantede man nye træer. Når vi køber træpiller, så er det afgørende for os, at bæredygtigheden er i orden. Og det sikrer vi gennem SPP-certificeringen. Det vil sige, at vi får sikkerhed og garanti for, at træerne bliver genplantet. Naturværdierne bliver bevaret, så hvis der er vådområder eller andet, hvor at dyrelivet kræver særlig beskyttelse, så bliver det sikret gennem kortlægning osv. Det er et must, når vi køber træpiller. De færdige træpiller bliver sejlet med pramme og skibe fra Baltikum, samt store skibe fra USA og direkte til Studstrupværkets egen havn, hvor de bliver losset til den store silo. Som afslutningen på den 2 år lange ombygning bliver kraftværket grundigt testet og afprøvet for at sikre, at alt fungerer som det skal, inden varmesæsonen begynder og værket overgår til kommerciel drift. I oktober 2016 er ombygningen af Studstrupværket nået til vejs ende. Værket er i løbet af godt 2 år blevet forvandlet fra et kulkraftværk til et moderne kraftværk, der fyrer med bæredygtig biomasse i form af træpiller.